Mit navn er Jordan, og jeg levede 17 år i mit liv i helvede. Kom nu for helvede. Ej, du trænger til noget motivation. Kom så, din næger. Helvede! Hvad fanden har du gang i? Jeg er ikke slave. Jeg er en fri mand. Ja, og du skal adlyde mig. Jeg er ikke en slave. Jeg er en fri mand.